ske det her. Jeg skal ind og hente en lille bane, jeg har mødt i Thailand. Jeg skal ind og se, om hun kommer i lufthavnen. Og det er med lidt om også det. Så vi siger, det er et par små, og jeg har masser af små stemmer hængende på væggen. Men som jeg sagde, det er altså skidt, så den kan vi altså med dig her. Du går også skib? Nej, ikke så meget, som jeg går rumskib. Hvordan bliver det så, at der skal bo en kvinde, og der skal ligge en kvinde her i sengen ved siden af dig? Jeg synes, det er tiden, jeg ved, så. Vi har jo varmet op i Bangkok her, jeg har sagt, at det gør det. Hvor mange år siden er det, du har gået sammen med en kvinde? Jeg tror, det var mange igen. Den gang, jeg var med.